Du skal ikke prøve at slå kun en, du skal slå alle sammen. Ja, ja. Ja. Hvis du ikke kan i dag, hvornår vil du så? Nej, det er ikke noget i morgen. Det skulle være noget andet. Vil I starte lidt? Jeg tror, jeg har de 2-10 på en tredje gang. Kom. Har du prøvet den der trick nu? Ja. Og en gang den der. Film med dem der kravler mest, da. Og så film meget på dem, da. Fæld Ahmed, der var film Ahmed, film Ahmed. Zoom ind, zoom ind. Ej, man kan ikke zoom ind, det er dårligt. Kom så Ahmed, vise hvad du kan. Det går for langsomt. Optag den nu. Ej, det er sygt, at jeg ikke kan zoome ind. Man kan ikke, man kan ikke.